Hej folkens, Lukas her. Jeg optager lige et Murloc-dæk, jeg lige fik lavet. Jeg kedede mig lidt og tænkte, at jeg prøve Murloc, så jeg lavede hver eneste Murloc. Bortset fra den her ene en. Men fordi jeg gjorde sådan enchant, disenchant, så stod der, at jeg havde den. Så enchantede jeg, disenchantede jeg den, beholdt den dog, og så fik jeg en legendary på grund af det. Fordi jeg acquirede hver eneste Murloc, hvilket jeg så faktisk ikke gjorde. Og så fik jeg den her, så det er ret luksus. Så jeg har lavet et lille Murloc-dæk til shaman. Hvorfor shaman, det ved jeg ikke. Det var egentlig på grund af, at jeg bare rodede igennem mit dæk, og så valgte jeg bare en del Murlocs. Jeg har kun level 8 med ham, men jeg prøver ham med det nye Murloc-dæk. Thrall versus Malfurion. Jeg har selvfølgelig også lidt andet end Murloc, fordi jeg har ikke to af hver eneste Murloc, så jeg har lige nogle små billige kort, så jeg kan give dem lidt i skade. Alright, okay, defeat him into a minion or 1 damage and draw a card. Okay. Og den har alligevel en fed animation. Kan jeg lige bruge de her to, så den hedder en 8-2'er. Ej. Hvad grim. Vi venter på, at der er nogle flere Murlocs på banen, før vi smider den her ud. Bang! Yeah. Elements guide me. Job done. Jamen, jeg kan godt lide Murlocs efterhånden. En gang havde jeg Murlocs, fordi jeg synes, de så grimme ud. Men det er sgu ret sjovt at spille med. Så er vi alt for meget overload. Det kan vi ikke. What the fuck? Get in there, fight, maggot!
Elements guide me. Simmer my wrath. Taunt. Pis. Nej. Den er pisseklam, den der. Måske er Møllerk dæk ikke så godt mod Droid igen. Ja, jeg prøvede mod Warrior, der var det fantastisk. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har slet ikke nok damage til at dræbe den. Eller den. Give me a quest. Vi laver suicide. Tegn til. Så jeg lige kan bevise, der Møllerk dæk. Det kan noget. Click on your hero while editing a deck to change a deck's name. Alright. Alright, man. Jeg prøvede faktisk her tidligere, da jeg satte min Xbox controller til, så jeg kan køre rundt, hvilket jeg synes vil være meget dejligt. Men man skal downloade alle mulige programmer, og det magte jeg ikke lige. Hvorfor skal jeg være først? Ja, måske det er 2-dæk. Ja, det er det. Tror jeg. What you want? Ikke dræb den! Pis. That's bad. Hvad gør vi? Sådan her. Så siger vi... Vi facer ham. Jab.
Quest accepted. Ja, og sådan gør man det. Fandme et hurtigt game. Det er det. Murlocs, de kan godt være gode. Do not meet the rating requirements to earn gold. What the fuck? Fuck ham. Ja, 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 ja. Skru lige lidt ned for musikken, så jeg selv kan høre noget. Okay. Endelig er vi enden. If I need the looks does a better job. This is all I need. The looks does a better job. This is the lead. The I'm a bad boy. Kæft, jeg elsker den her. Bring it, slime. Hvad hedder den? Swamp ooze. Vi er ligeglade med, at den giver lidt skade. Vi er charged, ikke? Sådan er det. Jeg skal faktisk lidt op igen. Gør vi sådan nu. Vi siger bum. Hvad? Han havde en creeper. Klamt. Ej, hvor er han dum. Wow, det... Ej, nu har jeg kun 2 mander. Det er sgu rigtigt. Så 3, så hedder den en 5-4 med charge. Det er okay. Jeg forstår ikke, hvorfor han blev ved med at angribe mig. Who knows? Vi får den ud i næste tur, så vi dræber ikke nogen af vores Murlocs. Okay. Han går til Facebook, men jeg ikke har nogen tårn, så det er 2.
Var der godt nogen pointe i? Jeg troede, den beholdt det. Ej, okay. Stor kart. Nu nakker han mig, I guess. Det skulle jeg have gjort først. En. Hvis han er klog, så angriber han vel med den. Eller hvad? Giver nu noget massive damage. Ja, okay. Oh god. Fucking taunts. Der er ikke noget jeg kan gøre ved de der taunts. Desværre. Måske kan vi vinde den her. Ja! Hvis den ikke dræber mig nu, så vinder jeg. Fuck! Well played. Jo. Jeg håber. Sad. Vi tager den sidste gang, og så stopper vi videoen. Lad os håbe på, at det bliver en 2-2. Altså 2 wins og 2 loses. Det er sgu lidt noget, når at bare tabe. If you achieve rank 20 in a season, you earn the season special card back. Der er 9 dage til season slutter, så vi får Pirate Back. Jeg kan godt lide den der, fordi hvis vi nu får et mega plusset kort, så kan vi bare gøre det, hvis det dør, så kommer den bare i live og er fuldstændig sammen. Eller nej, det er den vel ikke engang. Hvis den her nede en 6-2 og dør, og den der på, så er den vel en 1-2, når den kommer i live igen. Fordi man resummmer minion, ikke spells. Come on, open end! Slå til min mus. Det var godt nok lang tid.
I'm a bad boy. The friend is all I need. Let's see my bad side. Vi går lige op og hører den igen. Bad boy. Come on. Fedt. Nothing's a lot of week, but that says I'm a bad boy. Nothing is all I need. Nothing is a better job. Bruger den på den, fordi det er en god minion. Der er også en del andre gode Murlocs. Fedt. Side. Ow, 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 ow. Please heal them, please. Den kan vi ikke lide. Hvad er det, jeg laver? Vi slukker lige musikken, fordi den læggede ret meget. Nu er vi lidt down. YouTube. Come on! Amy? Han bruger nok meget tid, det er helt utroligt. What? Thanks. Fedt. Okay. Jo, tak fordi I så med YouTube. Godt nok et kedeligt game her til sidst, men ja, helt klart det andet game der, det var fedt. Pisse fedt Murloc game. Jeg håber at alle andre kommer til at blive sådan i ranked games og sådan noget. Men jeg tror jeg går hen i ranked og nakker nogle bitches med mine Murlocs. Jo, tak fordi I så med, folkens. Ha' en god dag.